Hej, mit navn er Lars Peter Busch. Jeg er iværksætter og har blandt andet startet virksomheden Lokbuy, som blev exitet for nogle år siden. Jeg har siden gået ind i forskellige investeringer, herunder også i Kring Speedbooting 2019-fonden. Det, jeg synes, der er spændende ved Speedbooting-fonden her, det er jo det, at normalt, når man går ind i en fond, jamen, så går den fond ind og investerer enten i helt små etablerede startups, eller også i virksomheder, som har brug for noget scale-up og derfor har brug for penge til den fase. Men her der tager vi skridtet længere tilbage, der er vi faktisk helt før virksomheden er skabt, så det er fra idé til næste fase med at prøve ideen af, til at vi faktisk får bygget nogle virksomheder. Og det synes jeg er utrolig spændende og motiverende at være med i, den rejse, altså vi får dem helt fra idéstadiet til egentlig virksomhed. Og på den måde adskiller Speedbooting-fonden fra andre investeringer og andre fonde. Det synes jeg er spændende. En ting, der også er godt ved Speedbooting-fonden her, det er, at det er nogle super gode mennesker, der er med i. Der er virkelig meget at lære fra andre personer i netværket her, også i det community, som er skabt i Speedbooting. Og så bliver der lavet nogle forskellige aktiviteter også. Blandt andet har vi været på en bådtur, som også er noget, der bringer også investorer sammen og sammen med de folk, der er med i virksomheden til at skabe virksomhederne. Så det synes jeg er absolut også et kæmpe stort plus ved Speedbooting-fondene her. At der er meget læring, der er mange gode mennesker og et godt nyt spændende netværk, man kan komme med i her. Den ene, det er jo Bodil Energi, som er med til at skabe værdi for boligejere i Danmark, og specielt med de energipriser, vi har nu, jamen så skaber det ekstra stor værdi med det produkt, som Bodil Energi har leveret. Den er skabt i co-creation med Nordea, så det er også en spændende vinkel på at skabe virksomheder, at man ikke gør det selv eller via fonde, men også gør det sammen med eksisterende store virksomheder, som kan se et potentiale. En anden spændende virksomhed, som er skabt i Speedbooting 2019, det er Veldium, som er en virksomhed, en platform til kosttilskud og vitaminer. Og der er 2 kvindelige succesfulde co-founders med i den, og de har gjort et fantastisk stykke arbejde med at skabe værdi allerede i virksomheden. Der er også kommet en amerikansk venturefond med ind og til en rigtig pæn valuation. Så et godt udtryk for, at der bliver skabt god værdi i de selskaber, som er bygget. Og den sidste, Nuna, er en mental health app, som går ind og hjælper folk, som har brug for noget støtte i livets udfordringer. Og derfor også noget, som der er noget hjerte i, kan man sige. Og det er jo også fantastisk, at det er også ved at tage fart med den app. Så 3 rigtig spændende virksomheder, der gør, at jeg også har valgt at sige, at det fond, der bliver skabt nu med 2022, den vil jeg rigtig gerne også være med i. Og glæder mig til at se, hvad for nogle virksomheder vi kan skabe der.